Ja, så sidder vi her forsamlet med nogle af mine absolut ældste gamle venner, Johnny Belmonte Olsen og Ole Petersen, som har den ære at tage et fotografi af det, og vi sidder simpelthen midt på prinsesse Christines Allé. Nej! Ja, undskyld. Ja, det var prøve. Prinsessevask, prøver du sige. Prinsessevask. Og det, der kunne være sjovt, er, at vi kan jo ane op ad Højdervej til venstre af Philipskirken, som er en af de store, flotte kirker på Amager. Og ja, men man tænker måske ikke så meget over, at det her kvarter, det virker meget som et arbejderkvarter, eller sådan et småborgerligt kvarter, men det har virkelig rummet store personligheder, ja. Som er dukket op. Ja. Urban Hansen, eller ja. Henrik Nielsen, eller det er der så videre. Og fodboldspiller. Ja, det er det, vi kan herude. Enten spille komedie eller spille fodbold, ikke? Jo. Ja. Fodbold, det kunne vi sgu ikke. Det kan jeg godt sige dig. Kan du ikke huske det? Kan du huske det, Karin? Ja, vi skulle til sådan noget boldopvisning, eller hvad fanden det var for noget. Jeg tror ikke, det var det bedste. Jeg tror det ikke. Så. Men vi kunne gå til strikning, hvis du lange er. Åh ja, så tyst. Ja. Strikning, ja. Nej, det var heller ikke noget stort. Så fude mig. Nej. Det var korsting, har jeg lært. Har du det? Åh, hvis du lange er på. Det kan jeg låne dig på. Vi skulle jo. Men da vi gik i 3. klasse, Ole og Johnny og jeg, så var der et forsøgs, et eksperiment med omkring, at drengen skulle gå til strikning. Så vi nåede alle tre at gå til strikning. Hvor så lange er. Og nogle af os kom aldrig længere ind. Hvad fanden sker der? Du siger det! Det er rigtigt, jeg kan huske det her forsøg. Ej, særlig langt noget aldrig, fordi nogen var erklæret håbløs. Hvem er os? Ej, hvor er det godt. Men så, der er en ting, jeg kan huske. Alle Fruits Husgaard, ikke? Det var, at hun gjorde os til næsten kristne mennesker. Ja, hun gjorde. Ja, absolut. Fru Tusgaard, hun... Det har jeg jo heller aldrig tilgivet hende. Hun havde den ægte spejderånd, ja. Kan man sige, fru Tusgaard. Sikkerligt, tak. Og Johnny, der er kommet på hjem på grund af noget med benene. Hjem? Du har sgu kraften i kysshospitalet. Ja, så sendte vi altid et fastelavnsris til Johnny. Det knækkede. Så meget var der på. Vi havde samlet sammen. Og alle drengene. Og pigerne over i Sumbøtse skole herovre, de har holdt af det. De siger, nu skal Johnny have en ting. Og det den, den tykke leg. Så meget var der på. Siger, nu kommer Johnny hjem her. Nej, det tog to og et halvt år, ja. Desværre. Men ingen er blevet fejret så meget som Johnny i, tænker vi tilbage midt i stresset. Det får du et kys for. Det er det virkelig, og han skal have sit faste navnskrids. Jeg kan se tykke leg. Nu kommer Johnny tilbage og klappe i sine små buttede hænder, ikke? Butte? Ja, men der var en vis kærlighed, men der var den der spider-entusiasme, som Johnny er inde på i forbindelse med Rolly Tusgaard. Fru Tusgaard, ved hun, ikke? Som ubehøvede sjæle kaldte Frølov. Men det skal vi ikke komme ind på. Ja, for noget. Det er aldrig, det var senere. Det er noget nyt for mig. Men hun havde den der kærlige kristne engagement i skoledagen. Selvfølgelig er du en alvorlig kristen, og du tænker på dem, der er kommet lidt på afvej. Og der står Fut Tusgaard stort. For mig? Det største. Hun havde hjertet varme. Hvem der også havde frikken Fote? Jeg skal lige sige det. Ole. Dernede, for eksempel Philipskirken, ikke? Ja. Der gik jeg til spejder. Okay. Og ved du hvad? Det var helt underligt. Der hvor vi gik til spejder, det var oppe i tårnet. Ja. Du ved, over året. Og der var, jeg tror det er frøken, nej, frøken Fogling. Pis, jeg siger. Tusgaard, der var noget.
Så nå, tror jeg så også, kan jeg bedre forstå det, fordi fru Fogle, det var da hende, vi ikke brød os så meget om. Jamen var der ikke noget med, hun boede? Kan du ikke huske, at hun inviterede os over? Hvad skal vi så? Skal du fortælle lidt om dig selv? Nej! Du må da være en tosse. Der er ikke så meget at fortælle. Du har været med i nogle film i gamle dage. Ja, så pyt. Så smider jeg med det. Ja, jamen, selvfølgelig har der været nogen. Men Ole, ved du hvad? Der er noget, der trækker. Altså... Der er noget, der trækker, du ved. Altså, der er, når man får tilbudt en rolle, så siger man sgu da ikke nej. Ja, det gør man da ikke. Altså, og så er det noget, der... Og så spille sammen med fede mennesker. Altså, rigtig godt. Ved du hvad? Det største, jeg tror jeg nok er oplevet. Altså, der er stykker mere, ikke? Men da jeg skulle møde Poul Richard, er det spændende, mand. Jeg havde simpelthen så ondt i naverne. Så nej, Poul Richard, mand. Jeg kan huske, at vi fætter mig, at vi gik i Amager Bio og så og alt muligt og sådan noget med Poul Richard. Og så skulle jeg pludselig spille med ham for hele tiden. Kan I ikke forstå det? Ja. Og det er jo så stort, så man tror, det er løgn. Ja. Og så var den mand, han var det største, sødeste, rareste menneske, som var onkel Poul. Ja, men du skal ikke være nervøs. Nu skal du se her. Nu skal vi lige ordne lidt. Det betyder bare, at man lige skal repetere. Ikke? Det var stort. Det må jeg indrømme. Det var sindssygt. Og så... Ved du, hvad han gjorde? Han skal høre. Han skal du høre. Så om morgenen, vi skulle mødes ude i den gamle Asa, nede af det danske filmstudie. Så det bliver så sminket lidt og putt og butt og sådan noget. Så sagde han, kom nu ind i en garderobe. Så trak han skuffen ud. Fik vi en whisky hver morgen. Så han, ja, så går nu ud og tager røven på hele borgen og siger. Det bliver hvor lidt af det. Poul Richard? Poul Richard? Ja, han er svævende. Han er rigtig. Ja, okay. Formidabel. Altså, jeg var så lille, du ved, så jeg tænker, ej, Poul Richard. Men det var, ja, så andre skuespillere, men nu lige ham, jeg tænker på. Du har blandt andet også spillet sammen med Jens Orken. Hvordan var det? Jeg har aldrig spillet sammen med Jens Orken. Har du ikke det? Nej, det er ikke. Så er der altså noget, så har jeg inden set for dig, hvad er der fejl. Ja, det var dengang. Ved du hvad? Og de fik en dag en Bodil, mand, for Strømmer, hvor vi skulle have haft den. Var det ikke Jens Orken, der spillede din far i 2000? Nej. Hvem var det så? Jeg klipper det her væk. Der er så mange, der har spillet min far. Nå, okay. Jeg tror ikke, jeg var populær. Det var fordi, jeg ikke var medlem af, ved jeg, det skuespiller og skuespillerforbundet og sådan noget. Altså, det var ikke så populært. Han skuespiller, fordi de lavede nemlig Strømmer samtidig. Okay. Ja. Og så sagde han, Bo Løvetand, Ole Meyer, undertegnet. Vi spillede så de der drenge der. Så kom han, du ved, Jens Orken, der lavede de nemme Strømmer samtidig. Nå, hvad med jeres fagforeningsbog, eller fingeren, kommer og fyder af på os. Ved uden for, ja, det er 100. Jens Orken, fantastisk skuespiller. Jeg kunne godt tænke mig at give mig en flad. Må jeg tænke dig at give dig en flad? Ja, han er selv hurtig på den der jo, ikke? Ja, det tror jeg også. Det skal du lige regne med, Ole. Ja. Skal du ikke tage fejl af? Nej. Han er selv hurtig replikken, du ved. Så. Hvad med dig, Søren? Har du haft nogen erfaringer inden for skuespillet? Må du ikke sidde og smide, vel? Nej, ja. Ja, men jeg kommer til at tænke på, med Johnny, at vores første skuespilleroplevelse, den strækker sig så langt tilbage til år 1969, hvor vi var
drenge. Ja, der var jeg så jo. I peberkværnen. Ja. Og, det er sgu rigtigt. Og blev kørt over. Vi har endda spillet sammen med Vinding. Ja. Og Askelig. Skal lige se, hvilken Vinding er. Men Steinmann er Thomas Vindings søn. Musikeren. Ja. Thomas Vinding, ikke? Altså, der var Jens Oppen, han dukker op. Næste Steinmann, og vi var kun 15-16 år. Ja, det var vi nemlig. Men, du har aldrig fået hår på den. Jens. Jens Ocking, han havde det job at holde hyre på rejser. Hvor ved du forresten det fra? Jeg har kigget. Nå, okay. Fra fremmedlegionær, som skulle passe på knækkene. Yeah. Og det foregik under Brasker og Bram. Men under en passende instruktion af Thomas Vinding et sted. Og det er tilbage over i Englandsparken. Sidste i 69, er der ved at tro. Hvad hed det? Børn skulle skydes. Ja, børn skulle skydes. Ja. Det, der var Jens Hockey igen. Ja. Ja. Du var op der. Kan du huske, da din far ikke kørte os derovre? Ja. Er der rigtig rundt? Ja. Nej. Ej, hvor er det morsomt. Og ved du hvad, Søren? Kan du huske, da din far kørte i den der Folkevogns skuebrød? Ja. Så sad din, jeg tror det var din bror, ja, Karsten, som ja. Kastede et æble lige i nakken på en Vinding. Ja, Vinding. Bum, sagde det. Ja, det er ja. Så skulle vi lave børnefjernsyn. Ja. Det var peberkværn. Og vi blev rigtig instrueret, som vi rigtig følte som skuespillere. Vi var kun sådan nogle 15-16 år. Ja, altså, skuespiller? Ja. Jeg tror, det var der, kimen blev lagt. Jamen, det er der interessen for, at nogen kan organisere og så samle. Ja. Så spiller jeg sådan her, og så kommer det, du løbe med Johnny, ikke? Altså, for at løse til det, ja. Ikke? Og være på. Ja, ja netop, ja. Og har nogen set det bagefter, så var man jo lykkelig, ikke? Altså, gud, lad du mærke til. Eller, jo, at man var fjernsyn. Ja. Det var meget stort. Han var svimmel, mand. Ja. Ja, hele verden blev lagt ned. Ved du en, der var med, Ole? Der var Dick med også. Du skulle rigtigt. Rigtigt. Dick Reisen, ja. Ja. Der var flere som østerborgere, blandt andet også Niels Leimann. Niels Leimann, det var da ham, der var også havde en lille birolle i Jeste far. Er det ikke? Jo, han døde af Borte. Borte. Ja, han boede over på Smyrnervej. Ja. Det ved jeg godt. Han var med i vores for tidlig alder, du kommer alt for tidligt. Ja, du skvattede om på, han skvattede om på scenen af en alder af 35. Han skulle spille klemme mediciner i genbrugerne. Ja. Og så kommer Niels ind og dør. Og jeg snakkede jo med han var Michael Morrison om det. Ved jeg kan godt huske, at min far og Steinmann havde jo et forhold til, at det fandt mig også. Min fars debutrolle, Niels Klemme. Efter spyt. Niels Klemme. Og han skulle dø midt i det, ikke? Altså, det gjorde han. Altså, 35 år. Altså, Der er en anekdote, jeg lige vil spørge dig om. Jeg ved godt, vi er på hopper med lidt, ikke? Men det er kvæl, det er, hvor du boede. Jeg snakker Højdevangs Allé. Ja. Kan du huske, at jeg var til en børnefødselsdag hos dig? Ja, ja. Henne i lejlighed, eller i ejendommen. Sindssygt. Så har jeg sikkert også været med. Ja, du har Ole. Sikkert, Ole. Men kan det er hver en tid, mand. Du har altid været der. Men kan du huske, at Johnny kom med sådan en kineserspil? Jeg kan lige huske, at jeg leverede musikken på Bonner. Ja, men der kom sådan en kineserspil, så min gamle far og mor, de næste tre dage, sagde der unge, at de havde taget en kineserspil med op i lejligheden. Og det var sådan en rigtig drengefødselsdag, ikke? Det var det da. Men det der kineserspil, det spøgte rundt. Jeg kan huske, Tykkeleif, han gav et kopi af Bismarck, slagskibet. Og nu er det med alle, det var meget spændende at se,
slagskibet. Skal man så samle det, eller hvad? Eller? Johnny kommer over for den gule by med et kineserspil. Ja, det, og det var også spændende. Du, min mor sagde, vi havde ikke råd til andet. Og vi smed den efter hinanden, og, men de der kineserspil, de lå i lejligheden i dag. Og min far, han nåede. Jeg skulle over på Sumbisser skole et par dage efter. Hvad sagde den? Er det kineser spil endnu? Ej, nu kan jeg så overgøre det. Okay. Ja, Femmeren her har engang været i konditori. Og... Ja, det er jo her. Jeg har spændt sig det ene skole, der er gået frem. Opberømt mig det. Ja, Femmerne her var nogle meget ildsjæle, der virkelig havde lyst til det her. Ikke? Og det tog også lang tid at bare få den her op at stå. Jeg tror, det tog 2 år. Ja. Mens man gik og hakket ned og bankede op og røvede. Du kan også se et konditori her, og så til et café. Nå. Der var der nogle ildsjæle, der virkelig fik det her op at stå. Og vi knoklede, Det er helt tilbage, da Woody var formand for Femmeren. Først i 90'erne? Ja. Det var før Per Abeltrup, som nu er formand for Femmeren, som desværre er gået konkurs. Og, men det her vækker gode minder, gode venner og musikinteresserede mennesker, der virkelig har været indsjælet. Altså. Okay, men... Kærlighed til Ole Ernst. Skal vi have den med? Er det rigtigt? Skal vi snakke om Ole? Lad mig lige stille et spørgsmål. Vi har Johnny i fokus her. Johnny Belmonte Olsen. Du har et vist specielt forhold til Ole Ernst. Hvordan kan det være, og hvor kommer det så af? Jeg havde den store held med en spillefilm, der hed Terror. Hvor Ole Ernst var blandt andet af de der medspillere. Storren var men et røvhul uden lige. Og ved du hvorfor? Det skal jeg fortælle dig. Når jeg så kørte ud fra Lyngby af og tog en taxa, så var han altid med. Kørte gratis ind til København. Det er aldrig en krone. Så pyt med det. Det var en god snak. Men ikke nok med det. Så en morgenstund, så kaldte han amatør. Ja, jeg har jo arbejdet på Le Corne i teater. Jeg rager det meget. Jamen, så arbejder jeg i kloakken. Altså, det er ligegyldigt. Det er nok. Men manden ydmygede mig. Nå, så da vi så efter premierefesten, så var vi hjemme hos instruktøren og holdt sådan en privat fest senere hen og sådan noget. Ikke? Så sad han der, du ved, og ydmygede mig igen. Så hele filmholdet smed ham simpelthen ud. Fordi manden var udholdelig. Gud smed noget skuespiller, men dog smed brændt. Det vil jeg sige. Okay. Ja, det der er lidt toner. Ja, det er rigtig roligt. Men Johnny, så vil jeg vide fra dig, ikke, så har du også altid holdt sådan mere på... Altså, grunden til, at du ikke er blevet den helt store stjerne, der har også altid været lidt rebel i dig og holdt på formerne og sådan noget, ikke? Altså, formerne, ja. Ret skal fandme være ret, ikke? Altså, jo. Så vidt jeg ved, ikke? Der er sgu ikke noget under stolen der, det kan jeg godt sige dig. Nej, men det er jo åbenbart sådan, men jeg har sagt altid min ærlige mening, Ole. Det er det, jeg mener. Altid. Og det er der nogle af de der stjerner, der er ikke rigtig sådan, altså såkaldte stjerner, der ikke kan tåle at få sandheden lige smasket op i hovedet, ikke? Okay. Det, altså, sådan som Ole Ernst er et praksingsklar. Og han fik den altså også. Jeg sagde, dig mand, din skiderik, mand. Hvad fanden bliver du der i? Så kaldte han mig amatør. Han var bare en anden rart skuespiller, men i den film. Ikke? Ja. Hvad fanden bliver han for i? Han skulle sgu ikke komme her og blande sig i mit liv og mit spil. Og instruktøren var glad, og andre spillere var glade. På nær Ole Ernst. Ja. Var det ikke ham, der lånte penge i kantinen også? Det udtaler man på selv. Nå, det må man ikke. Så får jeg en retssag fra Hansen. Nej, det kan der ikke gøre. Det her, det er en privat video, okay. Så det betyder ikke en skid. Det ved jeg ikke noget. Altså, lad nu Ole hvile i fred i Hansen. Han er jo ikke død endnu.
Nej, men næsten. Jeg er rent kunstner. Jeg har mødt ham hver gang, siger han. Skal han skole? Jeg har mødt ham hver gang senere på Østerport station, hvor han fået en bajer sammen. Og så, nej, til hans ros, så gav han mig engang en undskyldning. Og det var på den gamle filmskole, på Christianshavn. Hvor der sad alle mulige candies og blablabla. Så sagde han, jeg ved godt, jeg har lavet en fejl. Og ved du, hvad han gjorde? Mens alle kunne høre det, sagde han, jeg tror også nok, jeg skylder dig en undskyld, kammerat. Og så gav han sgu en bajer. Så sagde han, det var også på tide. Fik du nogensinde de penge, han havde lånt af dig? Ja. Nå, okay. Nej, vi skal ikke komme mere ind på det. Nej, jeg synes, det er lidt af privat. Ja, okay. Det gør ikke sådan noget. Nu vinker vi. Prøv at se de smukke mennesker derovre. Prøv lige vent. Tjetter på ost. Ej, sagde de det? Og op med den der, ikke? Du kan sgu da... Altså, må jeg godt lige optage? Ved du hvad? Prøv at se her. Jeg skal lære ham det konstant. Jeg kan bare ikke finde ud af det, men... Søren, du kan sgu da ikke. Sådan. Lad os se din brystkasse. Sådan. Op med det her. Sådan. Så må du være en mand. Ja, tak for hjælp. Ja, det er hyggeligt. Nu kan vi starte med jo. Det kan du starte med at sige. Det kan du sige. Nu skal jeg tage dig ud, hvad der går op i far. Normalt drikker vi ikke. Det kan du starte med at sige. Så det kan du starte med at sige. Er de små overrasket? Nej. Hvad er det gør med? Nej, der var en gang, hvor jeg blev lidt overrasket, så Kim Larsen ringede til mig og spurgte, om jeg havde lyst til at komme til Odense. Der var han så flyttet over. Og om jeg ville spille med i et land, der skulle laves noget til fjernsynet, som aldrig blev til en skid. Det er lige meget. Jeg blev i hvert fald inviteret. Så blev jeg hentet Sofie Keller af Peter Ingemann, Stig Møller, Thomas Grue, Ole Frø og undertegnet. Og det skulle, programmet skulle så handle om et kys til frø. Altså Ole Frø. Ja. Og vi kom derover, så havde de lejet hele Løberup, altså Danmarks Radio, af en anden grund. Så vi havde hele værtshus for os selv. Det var skide dejligt. Så meget mere af det. Og så sad jeg og spillede med de der drenge. Og det var specielt, det må jeg sige. Kan man sige det? Så sagde jeg til Kim, hvad fanden skal jeg spille på? Så du kan da bare købe dig en pizza, jeg skal altså købe dig to opvaskeboster. Hvad jeg også gjorde, sagde jeg. Det var klart. Så, nu sagde jeg... jeg skal lige... så sagde jeg til en pizza-æske og to opvaskeboster, ligesom du kan lave viskers. Jeg ved ikke... og så skulle vi så spille et nummer blandt andet. Hold kæft, mand. Så Stig Møller, du ved ikke, han sagde, hallo, hvad er rød, hvad er blå? Det var fordi, jeg havde to farver. Altså, om jeg havde den ene side eller den anden side, det er bare sådan her. Det er bare at røre rundt, ligesom en opvask. Og så, vi spillede røv og sådan noget. Så skulle vi snakke meget om Ole Frø, fordi det er faktisk den, de er ude på, det var faktisk Ole Frø, det handlede om, ikke? Nå, så endte det med, at der var så meget mad, som vi jo ikke engang kunne aften engang overskue det. Og øl. Og vin. Og portvin. Ikke at forblinde portvinen. Det er en god ting. Så vi blev mere og mere sådan animeret. Og så... Det endte så med, at produceren kom ud fra en eller anden tv-vogn ind og sagde
det er ikke... Fordi der var for meget, der var for meget af det her i billedet, ikke? Det skider vi da på. Og vi gjorde det heller ikke. Vi holdt da bare ved. Der var vi i gang. Men det handlede faktisk om Olefrø. Vores kære Olefrø. Nu kan han ikke sige kvæk. Han er lidt svært på en hjerne. Det er jo ikke godt for en frø. Nej, det var lige det. Og ved du hvad, han har fået en hjerneblødning, ikke? Nu kan han godt sige ja, ja, nej, nej. Det er skide sødt for ham, altså. Det der glade mand, virkelig glade mand, altså. Nu kan han ikke sige kvæk. Ved du hvad, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig om en anden ting. Dengang, jeg havde jo engang købt en videofilm med, eller hvad fanden var den hed? Der hvor der spillede soldat. Den hed Johnny Larsen. Nå, ja. Det var jo egentlig en ret fed film som sådan, men jeg hæftede mig specielt ved, at du som soldat var sådan en lidt kajtet figur. Var det noget, det skulle være, eller var det fordi, du ikke selv var soldat, at du ikke anede? Nej, jeg aldrig været soldat. Jeg blev stillet af det. Nej, det var du sandelig heller ikke præg. Jeg lavede den der rolle, jeg spurgte instruktøren, må jeg godt være sådan fjodet, ikke? Altså, der er simpelthen ikke at finde ud af det. Jamen, jeg kan bare huske sådan nogle scener, som der, hvor han skriger, det er jo så Finn Nielsen, ikke? Ja, ja. Han skriger, fald ned, og så... Ja, ja. Hold kæft, man, havde vi gjort det dengang, så var vi jo blevet beordret til et eller andet straf. Det hedder flyverskjul. Ja, det er rigtigt, men okay. Nå, har du været Emilie? Oh, jo. Ole? Ja, okay. Kan du ikke huske det? Jo, men det er... Ej, jeg vil godt gøre den figur. Præcis fordi det var det, jeg var jo bare altså det hedder en birolle. Jeg vil godt gøre den figur sådan at man kan huske. Uanset om du spiller bi, hoved eller whatever, så gør alt hvad du kan for at gøre det så godt som du kan. Og så sit præg på det. Ja. Det er godt, at jeg spørger lidt dumt, ikke? Men altså det kommer ikke bag på mig. Nej, men det er jo fordi, du kender mig så, ikke? Men var der ikke noget om, at dengang midt om natten skulle optages, var det ikke dig, der skulle have spillet spacet? Jo. Kan du ikke lige fortælle mig ind i mit kamera, hvorfor det ikke blev dig? Fordi jeg havde da gerne set dig som spacet. Ikke fordi du røg ud fra 5. sal, så kunne jeg ikke ønske mig for dig, men altså som rollen, ikke? Om det er... Kommer vi ind på noget, som... ikke er særlig smart. Allan Olsen, som kom til at spille ham, ikke? Så havde Kim spurgt, hvordan det gik med mig. Så havde alle sagt, ja, men han sidder bare og hænger inde på havnen på boldværket og sådan noget, ikke? Så var Kim nervøs, fordi det er meget vigtigt, hvordan man caster rollerne, ikke? Der kommer Allan til faktisk at bruge, undskyld, jeg siger det, albuen? Ja. Derfor. Ikke? Altså, hvad fanden, altså, vi skal ikke... Det var faktisk i gamle dage der, lige da det skete og sådan noget, der hørte jeg en anden historie. Men der var vi inde på balling og sådan noget der, men det har åbenbart ikke været tilfældet, så... Men du var ikke ballingsbeslutning, du var kipsbeslutning. Nå, okay. Det var det ikke. Det var det ikke. Nej, fordi Kim havde mig i tanken. Altså, ja, den rolle. Ja. Men så skete der de der ting, du ved, af uansagelig grund, jeg ved ikke. Du må ikke spørge mig, Ole, jeg aner ikke det. Altså, og så blev jeg så viden over, men det var nok, fordi jeg hang for meget på boldværket. Og så kom alle ind i billedet, ikke? Og gudskelov for det, ja, for han spillede en formidabel mand, der er svindel, mand. Men Johnny, nu siger du det der med, at det er Allan Olsen, vi snakker om, ikke? Ham har der jo også været en del om, ikke? Altså, hvis det endelig var, at det var på grund af, at du hang for meget på boldværket, lad os så trække det groft op og sige, vi fyrer den ene alkoholiker og hyrer den anden, ikke? Jo, altså, men det kunne man ikke vide på det tidspunkt. Nej, okay. Der er man så blevet klogere senere, ikke? Fordi, men altså... Ja, nu er alle oppe. Ja, okay. Jeg var bare tænkt på, dengang du gik ud af skolen, ikke? Eller da vi gik ud af skolen. Ja, vi! Søren! Søren! Ole! Jørgen! Hvordan havnede du hos solvognen? Det skal jeg fortælle dig, at tilfældighed.
Jeg arbejdede inde i huset i Maastricht. Der hed det huset i Maastricht. Ikke projekt. Nej, det hed sgu projekthus. Og der arbejdede jeg for nogen noget, der hed Hovedbladet på det tidspunkt. Så kom en, der hedder Rita Lillesø, som er formidabel skuespillerinde. De skulle lave Wooden Knee omkring det med indianer og sådan noget. Ja. Så kom hun op, og hun kunne ikke finde ud af, at rigtig, hun skulle øve sine replikker, ikke? Så siger jeg, at kan du ikke finde ud af det? Så siger jeg, skal jeg hjælpe dig? Ja. Så sad hun så ind på det kontor, hvor jeg var, ikke? I projektshus. Så skulle jeg øve hendes replikker, så Gud, for øvrigt mangler en cowboy. En cowboy, der siger jeg, det er lige mig. Og så var jeg med i en lille forestilling der i huset der. Så synes de, jeg var god nok. Og så sagde de, vi skal også lave noget andet. Vil det godt være med? Jo. Så det ene, du kender godt tilfældigheden af spil. Det ene tager det andet, så pludselig er du involveret i noget. Fuldstændig. Altså, som man ikke selv er herre over. Overhovedet ikke. Ja. Og pludselig så... Pludselig så var jeg i Solborg. Altså, og så lavede vi bare det ene og det andet og sådan noget, ikke? Mega forestilling. Altså... Vi lavede en gang for eksempel... Det der var det skægste, det var. Da vi lavede NATO her, folk troede på, at vi var soldater. Og så lavede vi Nisseherren. Jeg kan huske, at vi gik i magasin, du ved, så rik vi ned i hylderne og gav ud til børnene. Det har man aldrig set før. Og så lavede vi altså nogle forestillinger af den grå hat, selvfølgelig. Som hører sig til, ikke? Men den der måde at lave gadeteater på, det rammer folk. Folk aner jo ikke, er det virkelighed eller hvad? Eller hvor er vi henne i verden? Det er sgu rigtigt. Og det var så skidt. Og så også det, at vi var så mange. Det var ikke sådan en lille teatergruppe på 4 mennesker, vel? Tværtimod, vi var flere hundrede. Så det virker. Så du ved, det er også en form at lave illusion på. Hvad er virkelighed og hvad? Jeg husker, og det er sjovt blandt de blinde op på Roskilde Damradio. Jeg lavede et interview med Jens Okking, som spiller Rasmus Klump. På et tidspunkt, og så ser jeg en af de blinde, men du har virkelig interviewet Jens Okking. Ja. Og jeg kan huske, det var efter en julefrokost, hvor jeg blev kaldt op på Damradio. Og Jens Okking havde været lige så meget til julefrokost, som jeg havde. Men så spurgte jeg ham om, Jens, kan du ikke godt sige det, som Rasmus Klump ville gøre det? Og så siger jeg, nej, det kan jeg satme ikke. Men jeg vil tænke på min gode ven, Bjørn Puger Møller. De også spurgte en gang om han ikke godt kunne optræde som et eller andet, og så siger nej, for jeg har en gang imellem fri, ikke? Og så siger du får mig aldrig nogensinde til det, sagde Jens Okking. Så glemte jeg Jens Okking, og vi glemte hinanden efter interviewet, men så en af de blinde, men Allan sidder op på Roskilde Damradio og siger, har du ikke bevaret det interview mellem dig og Jens Okking i de hede juledage i 2002? Hede juledage? Ja, 2002. Og så siger jeg, jo, jeg har da sgu på bånd et sted. Og det kunne være sjovt, men Jens Okking har jo også sådan en hjertelig person, ikke? Jeg har glemt, du også har en halv nytårsbrændert på, ikke? Altså julebrændert. Men det har jeg sgu også. Det har jeg også. Og så oplever det menneskelige, og det. Hvis du overhovedet kan blive skuespiller, så skal du have en eller anden menneskelig udtryk for, ikke? Og der har jeg jo interviewet
pragtfulde mennesker. Chris Helmut, Jørgen Renberg, Ole Ernst og... Allan Hus. Allan, ja. Og Gud ved Susanne Brøgning og Gitte Nørby, ja, og jeg ved ikke. Men de har altid vist... Det var ikke dampbørn alle sammen. Nej, utrolig menneskelighed altså i tingene. Og man har kun kommet tæt ind på livet af Lone Hertz, tror jeg, indtil 5 gange. Ja, virkelig. Jeg har aldrig mødt hende. Hvordan var det? Usædvanlig sød, madame. En gang, da der var det der terrorangreb på New York, der interviewede jeg på præcis samme tid, når bomberne faldt ned over det store hus af Lone Hertz. Og jeg gik hjem med sådan en mærkelig fornemmelse, for det var noget, der opildnede sindene i København. Jeg tog toget op fra Roskilde, og min mor så fuldstændig forskrækket ud. Er du klar over, at de har bombet World Trade Center? Du var på min mors fødselsdag. Er du klar over det? Og min gamle farmor, som jeg også kan... Den ældre. Og så præcis på et år efter, på samme tidspunkt, skulle jeg have Lone Hertz igen i forbindelse med Stig Lommer, som jeg skulle lave en temaserie om. Og så siger Lone Hertz til mig, kan du huske, at vi for nøjagtigt et år siden talte sammen? Vidste du, hvad der var galt? Så siger jeg, nej, det går jeg ikke. Jeg var helt koncentreret om interviewet med dig. Altså, til nogen, ikke? Det er da underligt, så siger jeg, det er virkelig tilfældighedernes veje, der får os ført sammen om præcis et år på samme tidspunkt. Og jeg tør næsten ikke ringe til dig mere, det er jo teknikeren, der gør det. Men at der sker så nogle ulykker omkring, og jeg lige har fået et tæt interview med Lone Hertz. Men man siger så skuespiller, og nogle af dem er de sødeste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Ikke? Altså, ligesom på Bundgaards kone, Kirsten Bundgaard, eller andre, jeg har interviewet. Ikke? Altså, går de endelig med på sporten, så er det tit de herligste mennesker, du kan forestille. Du kunne mærke Lones menneskelighed i det der. Altså, siger man, gud, er det et år siden, vi laver interview sammen nu? Ikke? Altså, og huster. Ja. Så tænker jeg, mad til søde kvinde. Altså, hun er da dejlig. Altså, og Gita var lige så dejlig. Altså, Susanne Brøgning, som jeg interviewede, og Jutta Gringer. Og Birgitte Reimer sendte mig et smukt brev nede fra Frankrig. Hun er kromutter i dag. Nå? Kromutter? Ja. Og så ser jeg, at man er højt elskede Søren Grote. Skriver Birgitte Reimer. Se, nu skal jeg er jo gammel skuespiller. Jeg skal introducere ham, at du kan kigge ind i kameraet. Højt elskede Søren Grote. Jeg sender et brev, men jeg er jo... Skrev hun det? Ja. Jeg er jo trådt tilbage fra branchen. Hun gjorde det allerede i 63. Efter en af hendes berømte samspil med Kjeld Petersen. Og der. Jeg optræder aldrig. Hun er... Ja. Jeg er jo gået på Sumbøs og Skole, som de to herrer sidder ved siden af mig. Johnny og Ole også har. Og det var skam i en tid, hvor der var rigtig gymnastiklærer til. Og én lærer fik mig til at gå på hænder rundt i hele gymnastiksalen på et tidspunkt. Vi var nogle få, der var egnet til gymnastiske øvelser. Og især var en ro, som jeg husker. Han sagde, bliv nu ved, Søren. Og så kunne jeg på et tidspunkt gå gymnastiksalen rundt på hænder. Men det var også en ufattelig barsk tid på den måde, at skolelærerne, de var ikke pædagoger i moderne tids forstand. Og der vankede en lige en dyb flad regelmæssigt, hvis man ikke påhørte kravene. Og i dag er der jo så sket det, at i de her ligestillingstider, at man kan opleve
at man faktisk efterlyser den gammeldags gymnastiklærer-type, fordi der i dag er der så meget med, at man tror, at piger og drenge er fuldstændig ens, og de går op. Så kan man opdage nogle markante forskelle ret hurtigt. Og så nogle af de der markante ligestillingskvinder, de begynder at efterlyse den gamle gymnastiklærer-type. Og det er en af, ja, jeg efterlyser som en også dem en gang imellem. Kan du huske den gang, at vi kunne få vekslet en sveder til et rap i numsen? Ja, men det var jo gymnastiklæreren, ikke? Altså, jo, men altså, er vi enige om, at det var dybt hammerne ulovligt? Ja, det er det. Men de, hvad var det egentlig, der skete dengang? Lad os nu sige, at vi gik op til farver. De plejede jo også deres lille sadisme. Altså, der... Jeg kigger på mig, Søren. Jeg kan huske, at Vagn Ho, han reddede mig tidsalt til realeksamen i gymnastik, fordi jeg havde ham ikke på tidspunktet, jeg havde fanget. Og så siger han, Søren, nu vis nu, at du kan gå gymnastiksalen rundt. Jeg gjorde det fandme, og det var ikke nogen større helte. Dick fik 6, det grejsen, og Niels Bull var ved at falde ned af ringene, ikke? Men vi var nogen, der kunne hæve os op i ringene, sådan bare havde styrke til det, ikke? Og så siger Vagn Ho til fangen, hold da kæft, en af mine gamle gymnaster der, han kan gøre det bedre end du kan på nogen måde, ikke? Altså, og så gjorde det sgu. Og det var sidste gang, men jeg har savnet det siden, ikke? Det var jo fysisk udfoldelse, ikke? Ja. Er det sådan set det eneste, du har i minde om gode, gamle, sadistiske Vagn Ho, som jeg personligt godt kunne tænke mig at slå en klo i? Ja. Han var en god gymnastiklærer, ikke? Altså, han sørger for, at jeg fik guld. Men jeg tænkte, han gik over Vagn Ho over i Englandsparken og øde med mig, så jeg kunne få guldmærket i idræt, eller guld i idræt. Kan du også kalde ham kommunisten? Hvorfor gjorde vi det? Han var kommunist. Nå, okay. Ja, det er ikke så noget borgerligt. Men når du spørger mig, så kommer jeg til at tænke på de der gamle ting. Men jeg kan huske, at jeg gik op i atletikket i skolen. Altså, og det var sjovt at prøve at... hvor meget muslerne kunne bære, ikke? Altså... Nå, så han spurgte Kasse Beyer, hvis vi vandt. Vi vandt aldrig, men han gav en Beyer alligevel. Det var Harvey Sand, og vi hed Berusia. Og ved du, hvad vores medlemskort var? Det var ved Puskas, som var en gammel målmand. Ja, ja. Og vi blev bare banket, og vi tabte, men vi ville videre. Så en gang skulle vi spille mod politiet. Så stod det på den ene side, det var ude på Kløvermark. Og hallo. Og de havde så deres sodavand derovre, og vi havde vores bajer der. Og nogen røg en tjal. Men Fugtbøden var med på holdet. Søren Berle. Og Undersøj. Berus, ja, Sofie. Og hvordan ved vi også, Mikkel? Og de der politifolk, de kunne jo gøre det. De skide sgu da på, at vi røg en chat derovre, eller hvem der drak vej, eller hvem der havde gjort mad. Så sad de med deres små sodavand. Lavet der. Hvem vandt i øvrigt den kamp? Ja, i øvrigt. Hvem vandt? Det gjorde politiet sgu da. Nå, det var sgu da mærkeligt, hva'? Jamen, vi var ikke i stand til at få den ind i det der... Var det det? Hvad laver du, mand? Jeg skal nok give en lille blad. For hvad? Fordi jeg kan ikke finde ud af, hvor den røde knap sidder. Ja, ja. Har du opdaget det nu? Ja. Godt nok. Ah, okay. Samme farve som det, jeg ser ude ved højre øje. Er du fokuseret? Er du fokuseret? Skurk! Nå, ja, okay. Vi har det meget godt, ikke? Han er ikke en linslus, jo, kan man sige. Det er jeg. Dag. Skal vi
sige skål til dem, der ser det her? Ja. Ja, vi er alle lige. Ja, det må vi hellere. Ja, det er fotograf. Skål, Ole. Ja, skål. Skål, Søren. Skål. Vi over alle med. Og tak for i dag. Ja, og husk nu at sove godt.